Det her er Markus. Markus vil gerne oprette en virksomhed. Han opretter derfor Melsen Kaffe ApS. Melsen Kaffe ApS sælger kaffe. Markus' virksomhed er en produktionsvirksomhed. Markus skal bruge nogle ting, hvis hans virksomhed skal fungere. Han skal bruge nogle biler, noget inventar og nogle maskiner. Disse kaldes aktiver. Aktiverne viser virksomhedens pengebindning. Markus skal nu til at bogføre. Man bogfører for at registrere, hvad der sker i ens virksomhed. Der er nogle få regler inden for bogføring. Man skal først lave en konto for alle sine aktiver. Der er 2 kolonner, hvor man skal bogføre sine tal. En debitkolonne og en kreditkolonne. Et aktiv har en debitsaldo. Det betyder, at hvis aktivet bliver større, skal debitere, altså skrive det i debitkolonnen. Hvis aktivet bliver mindre, skal man skrive det i kreditkolonnen. Markus anfører værdien af hans aktiver i kontierne. Markus skal nu finde penge til at finansiere sine aktiver. Det gøres ved hjælp af passiverne. Markus har 100.000 på sin opsparingskonto, som han indskyder i virksomheden. Desuden har han en varebil, som han også gerne vil indskyde. Det gør han i form af et apportindskud. Han får den vurderet til 250.000, og det beløb lægges til hans oprindelige egenkapital. Så han får et samlet kapitalindskud på 350.000. Han låner desuden 600.000 af banken, som til gengæld skal have 5% i rente. Han opretter også en kassekredit, som er en bankkonto, hvor han kan låne penge, når han har lyst. Han aftaler med banken, at han maksimalt må låne 1 million. Markus skal nu bogføre sine passiver. De skal bogføres modsat aktiverne, fordi de har en kreditsaldo. Man skal derfor skrive sine værdier i kreditkolonnen, når passivet bliver større, og i debitkolonnen, når det bliver mindre. Der findes også en anden regel inden for bogføring, som siger, at man altid skal have debiteret og krediteret lige meget. Dette overholder Markus. Han har nemlig krediteret og debiteret 1.090.000 kroner. Markus' bogholderi ser nu sådan ud. Markus har desuden lavet en åbningsbalancen, som viser balancen mellem aktiverne og passiverne. Virksomheden i drift. Markus skal nu til at producere noget kaffe. Markus bruger alle de råvarer, han opbevarer i varelageret til at producere. Derfor krediterer Markus 40.000 i kontoen varelager. Han skal nu debitere det et andet sted. Det gør han i kontoen vareforbrug. Denne konto er en omkostning. Og her gælder det samme som for aktiverne. Derfor debiterer han de 40.000, fordi omkostningen bliver større. Markus har ansat nogle medarbejdere til at holde øje med produktion. Arbejderne skal have 200.000 samlet i løn, og derfor debiterer Markus det i kontoen for personale omkostninger, fordi det er en omkostning, og derfor har det en debitsaldo. Han finansierer det igennem sin kassekredit og krediterer derfor 200.000 i sin kassekredit. Han krediterer fordi det er et passiv, og det bliver større. Nu kan Markus begynde at sælge sine varer. Markus sælger varer for 500.000 kroner, og da det er en indtægt, som fungerer på samme måde som passiver, skal han kreditere det. Han debiterer det i kassen, da den bliver større. Markus skal nu betale rente for sit banklån. 5% af 600.000 er 30.000, som han debiterer i kontoen renteomkostninger. Han krediterer derefter 30.000 i kassen. I løbet af året har Markus brugt sine biler, sit inventar og sine maskiner. De er derfor ikke så meget værd som i starten af året.
Derfor skal Markus afskrive på sine aktiver en afskrivning af et bestemt anlægsgodes værdiforringelse hen over en bestemt periode. Markus har afskrevet sine 3 anlægsgoder ved hjælp af den lineære metode. Markus afskriver 150.000 kroner på sine biler, 10.000 på sit inventar og 40.000 på sine maskiner. Han anfører det i debetkolonnen, fordi afskrivninger er omkostninger. Når Markus har debiteret, skal han også kreditere. Dette skal han, fordi det dobbelte bogholderigsprincip siger, at man altid skal kreditere og debitere lige meget. Han krediterer derfor i kontierne for de akkumulerede afskrivninger, som viser den samlede værdiforringelse siden anskaffelsen. Markus skal nu lave en saldobalance. Saldobalancen viser alle Markus' kontierne, deres saldo og værdien af dem. Der skal altid være anført lige meget debit og kredit i en saldobalance. Markus skal nu finde sine samlede afskrivninger, fordi han skal bruge det i sin resultatopgørelse. Han regner ud, at han samlet har afskrevet 200.000 kroner. Her ses Markus' resultatopgørelse for det første år. Han har haft et overskud på 30.000 kroner, hvilket svarer til 6% af omsætningen. Markus har også udarbejdet en balance. Man kan se, at resultatet er lagt til egenkapitalen, og afskrivningerne er trukket fra anlægsgoderne.